Ja, så er der hvad er liberalisme, og liber fra latin betyder fri, og liberalisme bygger ligesom på, at mennesker har ret til en vis, eller har ret til fri tilværelse i samfundet. Liberalisme er en ideologi inden for en politisk holdning til samfundet. Liberalisme, som vi kender i dag, opstod omkring 1700-tallet, hvor der var politiske bevægelser rundt omkring Europa og Nordamerika, fordi de begyndte at kræve mere frihed for det enkelte menneske, så man kunne forme sin egen tilværelse efter sit eget ønske. Det kan man så også godt kalde for sin egen lykkesmed. Liberalisme bygger grundet på, at alle mennesker skal have lov til at leve, som de vil, og de skal ligesom have retten til naturlige rettigheder, som for eksempel at være homoseksuel, lesbisk eller ja, et eller andet, så længe deres valg ikke krænker andres muligheder. Dem, som går inden for liberalisme, har et meget kritisk syn på staten, fordi de mener, at nu mere magt staten har, desto mindre frihed og selvstændighed har vi andre. Med andre ord, så er staten ligesom en trussel over for det enkelte menneskes livsstil, nu mere magten har, ikke? Så der har været konservatisme. Konservatisme er en grundholdning til samfundet, og det blev opfundet i omkring 1790 af den engelske politiker Edmund Burke. Konservatisme kommer fra det latinske ord conservare, som betyder bevare. Dem, som er konservatisme, går meget ind for, at hvis den skal beholde de traditionelle værdier, som vi har i samfundet, og hvis der kommer for store ændringer, kan det føre til samfundets undergang. De mener, at det samfund, vi har, skal ledes igennem en stille og rolig proces, baseret på en generationens klogskab og fornuft. Den konservatistiske ideologi ser staten som et vigtigt fællesskab, som skaber en positiv værdi, der har et vis ansvar og pligt til at sørge for, at alle i samfundet, der har et vis ansvar og pligt for at sørge for alle i samfundet, ikke? Som altså er de fattige og så videre, ikke? Konservatister mener derfor, at der skal herske en naturlig samfundsorden, hvor for eksempel den private ejendomsret ligger i. De mener også, at alle mennesker er født til at have forskellige roller i samfundet, og de roller skal derfor accepteres i samfundet, for det kan fungere optimalt. Så derfor skal der sættes hårdt ind over for de borgere, som udfordrer samfundets værdier. Ja, så er der hvad er socialisme. Socialisme opstod i omkring 1800-tallet som en politisk holdning til, at liberalisme ændrede for meget ved samfundet. Ordet socialisme stammer fra det latinske ord socius, som betyder kammerat. Socialisme kan opfattes som en måde at indrette et samfund efter, hvordan staten ligesom vil have det. Som for eksempel, hvor alle produktionsmidler som fabrikker kan kontrolleres af staten, så det ligesom kan sørge for, at alle borgere får lige meget glæde af samfundets ressourcer. Socialister mener altså derfor, at alle borgere skal have råd til at forfølge deres drømme, og det mener de så kun er muligt, hvis der er lighed i samfundet. Så hvis man går ind for socialisme, mener man, at samfundets goder skal fordeles retfærdigt mellem alle borgere for at opnå den mest mulige økonomiske rettighed blandt borgere. De mener, at man derfor kan opnå at man kan opnå den størst mulige økonomiske lighed blandt borgere. Skal man ligesom ophæve det, man kalder den private ejendomsret, og gøre den til al gøre al ejendom til fælles eje. Ja, så er der forskellen, og altså det er bare at forskellen mellem de tre ideologier, altså at liberalisme mener, at man skal sådan være sin egen lykkesmed, mens konservatisme for eksempel mener, at vi skal holde godt fast i de traditionelle værdier, og så er der så socialisme, som mener, at vi skal
vi skal alle ligesom have lige meget glæde af samfundets ressourcer. Ja. Så er der forskellen de sidste 50 år. Hovedforklaringen på de markante forandringer, som vores partisystem har undergået de seneste 50 år, kan findes hos middelklassen. Den er vokset markant i størrelse. Den er kommet til penge, og den har det generelt godt. For middelklassen i særdeleshed betyder det, at der ikke er det samme at kæmpe for, som der var engang. Middelklassen har opnået økonomisk tryghed, og dens udfordringer er i dag et langt mindre materiel karakter, end de var tidligere. Middelklassens udfordringer har således ikke længere deres primære rod i de modsætninger, som der har eksisteret. Middelklassens fokus er skiftet fra at være materiel karakter til nu i højere grad at være politiske værdier. Den tendens har de gamle partier ikke været i stand til at indfange. Derfor er partisystemet tøet op, og derfor ser vi så de nye løbende partier, som for eksempel de borgerlige, eller hvad man kan kalde dem, eller der er sikkert også andre. Ja. Så har vi så mulighed for nye partier. Man kan se, at muligheden er for, der er en mulighed for, at der skal komme nye partier ind i Folketinget, bare hvis man ser på Alternativet, der imponerende blev stemt ind i Folketinget. Og som vi ser, er der et nyt på vej ind i Folketinget, også kaldet de borgerlige, som jeg også nævnte før. Det blev stiftet i efteråret i år 2015 af Pernille Vermund og Peter Sejer. For ikke så lang tid siden i år 2016 udtalte de sig faktisk om, at de havde fået nok udskrifter til at sådan blive opstillingsberettet til Folketinget. Altså de havde nok udskrifter til at komme ind i Folketinget. Pernille Vermund er allerede et kendt ansigt inden for politikken, da hun blev valgt som første suppleant for Mette Abildgaard i år 2015, og derfor hjælper det selvfølgelig også rigtig meget Pernille Vermund til at stifte et nyt parti, der hun allerede er kendt inden for politikken. Så man kan se på den nye meningsmåling, at der er ret stor chance for, at der vil blive stemt, de vil blive stemt ind i Folketinget, så i betragtning af, at der skal komme nye partier, er ret stor. Det var det.